Altså, vi kender nok alle sådan det, når man tænker, at man skal have en banan. Og nu tager man en banan. Men så når man skal åbne det også kraftigt med tænderne, når man bliver sådan her, så går den i stykker. Det er træls. Så i dag så vil jeg lære den med en åbner banan, som en professionel bananåbner vil gøre det. Så ja, det starter med helt afslappet, tager en banan. Flot banan, stor banan, god banan. Så tager du den, så gør du sådan her. Så buen er sådan ind mod dit fjes, ikke? Og så gør du sådan her. Wow! Sådan gjorde man. Ja. Og så, altså den her banan er sådan ny, så det virkede ikke sådan helt sådan hurtigt, som det plejer at gøre det. Men så er der kraftet med banan. Det var bare super. Det var så lidt.